Nå. Ja, de har to børn. Nå, altså det var ham, der sad derinde, ja. Ja, Alenso. Ja. Ja. Nå, jeg synes, jeg kunne ikke lige... Altså, jeg kunne godt genkende ham, men jeg vidste ikke lige, hvem han var. Men... Ja. Ja. Nej, det er godt. Bare sætte et stykke fra, altså ikke. Bjarke, synger vi? Nå, jeg vil spørge Benny, når han kommer. Ikke endnu, men det er bare... Det er bare, hvad jeg skal stemme. Ikke i stemme. Hvis vi synger Gloria og sådan noget, er det 105, tror du? Mæsset 100. Ja, jeg spørger lige, Benny. Ja. Så synger vi mest 100, hvad?
godt. Må jeg hjælpe? Ikke den... I skal gå allerværst. Okay, den. Thank you.
I Faderens og Sønnens og Helligåndens navn. Amen. Vor Herres Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens samfund være med jer. Og med din ånd. Jeg vil benytte lejligheden til jer. I må gerne sidde ned, gør biskoppen tegn til, at byde jer af dig, biskop Czeslaw, hjertelig velkommen endnu en gang her til Firmelsen i Esbjerg. Siden du har været her sidst, er der jo sket meget, både hvad coronavirusen angår, vi måtte udsætte Firmelsen for firmandholdet, som er samlet her i kirken i dag, og vi er glade for, at det lykkedes, at du kunne komme i dag. Men vi vil også ønske dig et stort tillykke. Det fik vi jo ikke gjort med så meget festivitas, som vi kunne have ønsket med dit 25-års biskoppelige jubilæum den 7. maj. Det er jo altid en glæde for os, når vi både kan samles med biskoppen, men i særdeleshed også med jer unge mennesker, når I nu skal firmes i dag. Og I har været tålmodige. I har ventet længe. Og indimellem har I tænkt, bliver det i det hele taget til noget. Og det bliver det, og det bliver det i dag, hvor I skal modtage håndspålæggelsen af biskoppen, hvor I skal modtage firmelsens sakramente. Men jeg synes også, at vi her ved indledningen af messen skal give vores biskop en lille hånd med på vejen, både for hans 25-års biskoppelige jubilæum, og fordi han også endnu en gang i sin travle kalender kommer og besøger os her i Esbjerg. Velkommen, biskop Czeslaw. Og så vil Helena på Fødmændernes vegne også byde biskoppen velkommen. Du kommer herhen. Kære biskop Czeslaw Kuser. Det var en stor glæde på firmandernes vegne igen i år at byde den velkommen i Sankt Nikolajs menigheden i Esbjerg. Helt tilbage fra menighedens begyndelse i 1904 er et stort antal unge blevet firmet her i menigheden af forskellige biskopper. Siden 1995 er det dem biskop Kruser, der firmer os nye firmander, og vi er taknemmelige for, at de er kommet i dag. Det betyder meget for os og vores familier, ja, for hele menigheden. Vi har gennem det sidste halvandet tid forberedt os på den store dag, hvor vi endelig efter coronaforsinkelse med deres håndpålæggelse skal modtage Helligånden. Det er ikke altid nemt at være ung katolik i Danmark, men når vi i dag modtager Helligånden, betyder det, at vi får kraft til at være vidner om Jesus og selv bliver styrket i troen, så skal den opbygges. Vi vil gøre vort bedste for at være trofaste over for Jesus og den katolske kirke. Biskop Kruser, vi beder om deres forbøn, og vi vil også bede for dem og den hyrdetjeneste, som Gud har kaldet dem til. Vi vil også ønske dem stort tillykke med deres 25-års bispejubilæum, som de fejrede den 7. maj. Hjerteligt velkommen til Sankt Nikolaj Kirke i Esbjerg, biskop Kruser. Tak, tak. Tak til pastor Vanni og Helene for velkomstordene. Som det allerede er blevet antydet, så er året i år usædvanligt, og det har også påvirket jeres firmelse, og I endda kun halvdelen af det store firmelseshold i menigheden Esbjerg, som er samlet til denne messe. Også det er et udtryk for, at coronaen gør sin indflydelse. I har så også haft lidt længere tid til at blive forberedt, selvom den sidste tid, som pastor Benny sagde, også har været præget af lidt ængstelse og usikkerhed. Men nu er vi her, og det skal vi være glade for. Coronaen påvirker vort kirkeliv på rigtig mange måder. Vi kan ikke være så mange, som vi gerne vil. Ikke have liturgien så tidligt, som vi godt kunne tænke os. Heller ikke altid synge så meget, som det vil være på sin plads at gøre. Og selvom de ydre ting er med til at understrege vigtigheden af vores tro, så er det ikke det afgørende. Trods restriktioner kan vi være samlet om det væsentlige, om eukaristien,
og vi modtager Jesu læme og blod, og i dag for jeres vedkommende, kære firmanter, om at I skal modtage Helligånden. Sådan en situation som coronaen kan derfor godt lære os at spore os ind på det væsentlige. Vi skal ikke gøre en dyd af nøden, og vi har lov til at længes efter, at tingene igen bliver normale hurtigst muligt, så vi kan leve vores tro og fejre den ikke mindst uden nogen former for begrænsninger, men i fuld glæde og med alle de muligheder, som vores smukke liturgi ellers byder os. Men vi ved også, at mange kristne må leve under rigtig vanskelige vilkår, som ikke kun skyldes corona, men som hvor de bliver truet på liv og velfærd, chikaneret, og derfor under endnu mere beskedne former, end vi er underlagt i øjeblikket, er nødt til at leve deres tro. Det er det også værd at tænke på. Så jeg byder alle velkommen til denne messe. Først og fremmest jer, kære firmanter, jeres forældre og fader og øvrige familie, så mange som der nu kan være med under de givne omstændigheder. Og ønsker for os alle, at vi må få en god fejring, og at Helligånden må gøre sin virkning gældende, først og fremmest på jer, men også på alle os andre. Som sagt har I forberedt jer længe og grundigt, men hver gang vi stiller os op over for Gud, skal vi gøre det bevidste om vores utilstrækkelighed, men gør det i tillid til en stor barmhjertighed. Så lad os derfor, før vi fortsætter vores fejring, bekende, at vi er syndet, og bede Gud tilgive os, hvad vi har gjort forkert. Jeg bekender for Gud, den almægtige, og for jer, mine brødre og søstre, at jeg ofte har undladt det gode eller gjort det onde. Jeg har syndet i tanke, ord og gerning, ved min skyld, ved min skyld, ved min store skyld. Derfor beder jeg den hellige Jomfru Maria, alle engle og helgener, og jer, mine brødre og søstre, at bede for mig til Herren vor Gud. Den almægtige Gud forbarme sig over os, forlader os vores synder og fører os til det evige liv. Amen. Herre, forbarm dig. Herre, forbarm dig. Kristus, forbarm dig. Kristus, forbarm dig. Herre, forbarm dig. Ære være Gud i det høje.
Lad os bede. Herre, opfyld noget, hvad du har lovet os, og lad Helligånden ved sit komme gøre os til vidner for verden om, hvad Herres Jesu Kristi evangelium. Han, som lever og råder med dig i Helligåndens enhed, Gud fra evighed til evighed. Amen. Så må dem af jer, der skal læse, gerne komme frem. Og I skal sidde i hver ende af bænken, så Nip Nipper. Du læser den første læsning. Du går herned. Må du åbne lidt? Hvad? Det er den der også? Ja. Højt og tydeligt. Læsning af profeten Ezekiels bog. Så siger den herre, Herren, jeg vil hente jer fra folkene, samle jer fra alle landene og bringe jer til jeres land. Der stænker jeg ren vand på jer, så I bliver rene. Jeg renser jer for al jeres urenhed og alle jeres afgudsbilleder. Jeg giver jer et nyt hjerte, og en ny ånd giver jeg jer i jeres indre. Stenhjertet tager jeg ud af jeres kød og giver jer et kødhjerte. Jeg giver min ånd i jeres indre og virker, at I følger mine vedtægter og tager vare på at holde mine lovbud. I skal bo i det land, jeg gav jeres fædre. I skal være mit folk, og jeg vil være jeres Gud. Så vidt Herrens ord. Gud skal tak. Så synger vi på side 5. Gud skaber op til noget fest.
Læsning af apostlenes gerninger. Da pinsedag var kommet, var de alle samlet med hver andre. Der lød der med et fra himlen en susen, som er et vældigt åndepust. Og den fyldte hele huset, hvor de sad. Og der viste sig for dem tungere af ild, som er ild, og de fordelte sig og satte sig på hver enkelt af dem. Og de blev alle fyldt med Helligånden, og de begyndte at tale i andre tungemål, og alt efter, hvad ånden gav dem at forkynde. Men i Jerusalem boede der gode, frygtelige jødiske mænd fra alle folkeslag under himlen. Da nu den lyd kom, strømmede mængden sammen, og de blev forvirret, fordi de hver især hørte dem tale på deres eget sprog. Da trådte Peter frem sammen med de 11, og opfyldte sin røst og talte til dem. Jødiske mænd og alle I, som bor her i Jerusalem, det skal I vide, og mærk jer mine ord. Jesus fra Nazaret, en mand, som over for jer er udpeget af Gud ved kraftige gerninger og under og tegn, som Gud gjorde ved ham midt i blandt jer, sådan som I jo selv ved, han blev efter Guds egen fastsatte plan og forudviden givet jeres vold, og ved hedningernes hjælp nalede I ham til korset og tog hans liv. Denne Jesus har Gud ladet opstå, og derom er vi alle vidner, efter at han nu ved, Guds højre hånd er ophøjet, og faderen har fået Helligånden, som forjættet os, har han udgivet den, således som både ser og hører. Ja. Det er Guds ord. Gud siger tak. Han vil dit hjerte opleve, hvad du kunne ansætte i evangelium med faderen, så sønnen, så Helligåndens navn. Alleluia, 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 alleluia. Når sandhedens ånd kommer, skal han vejlede jer til hele sandheden og minde jer om alt, hvad jeg har sagt til jer. Halleluja, halleluja, halleluja. Herren være med jer. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Markus. Gud er loven for sin nærlige budskab. Det skete i de dage, at Jesus kom fra Nazaret i Galilea, og han blev døbt af Johannes i Jordan. Og straks da han steg op af vandet, så han himlene skille sig, og han så ånden dale ned over sig som en due. Og der lød en røst fra himlene: Du er min søn, den elskede. I dig har jeg velbehag. Dette er vor Herre Jesu Kristi evangelium. Priset være du, Kristus. Kære pastor Benny, kære firmanter, forældre, fader og kære forsamlede menighed. De læsninger, vi lige har hørt, er umiddelbart meget forskellige, men handler alle sammen på en eller anden måde om Helligånden. Og læsningen fra apostlenes gerninger og evangeliet har selvfølgelig en særlig sammenhæng.
Læsningen fra Ezekiels bog kan måske forekomme nogle af jer lidt drabelig, måske også lidt underlig. Den siger faktisk også en hel del om, hvad det er, der skulle gå i opfyldelse mange hundrede år senere. Vi ved jo, at alt i den hellige skrift hører sammen. Det, der foregik i det gamle testamente, peger frem mod noget, der gik i opfyldelse i det nye. Så derfor er det vigtigt for os at se, hvordan Gud gennem hele historien med menneskene har grebet ind, været tæt på menneskene, hjulpet dem, når de var i nød, formandede dem, når de var ved at komme på afveje, og givet dem nyt håb og mod. Og det er det, som beskrives i læsningen fra profeten Ezekiels bog. Hændelsen foregik i en tid, hvor jødefolket var fordrevet fra Jerusalem, fra det land, som Gud havde givet dem, var i eksil, og det betød ikke bare, at de var landflygtige, og hvad det fører med sig, men de var også blevet demoraliseret, var kommet lidt på afstand af Gud, og begyndt at flørte med andre guder. Også i vor tid bliver mennesker fordrevet fra deres lande, flygter fra den for at søge et bedre liv andre steder. Men selvom vi bliver på det sted, vi er, og ikke skal tage til et andet land, så kan vi alligevel godt opleve os som rodløse. Synes, at det hele er forvirrende, at vi ikke har noget sted, vi rigtig føler os hjemme. Fordi der er så mange indtryk omkring os, og så mange ting, der trækker os i forskellige retninger, også nogle gange væk fra Gud. Der er ting, vi synes er mere spændende. Hvis omgivelserne ikke tror på Gud, så opfatter vi os måske som mærkelige, er bange for at blive holdt udenfor. For selvom vi lever i et indtil nu fredeligt land, så har vi også lov til at se os lidt i den situation, som beskrives hos profeten Ezekiel. Så vi har altså også brug for det, som Gud lover jødefolket i den gamle pagt. En ny ånd i vores indre. Det er en klar forudsigelse af Helligånden. En forandringens ånd, der får os til at se både kritisk på vores liv og optimistisk på fremtiden. Alt det har vi brug for som kristne. Der bliver stænket rent vand på folket, siger Gud hos Ezekiel. Det er en påmindelse om dåben. Vi har allerede fået stænket rent vand på os, den gang vi blev døbt. Og nu skal I, kære unge i firmelsen, modtage den nye ånd, eller ånden slet og ret. Så er der det mærkelige billede med hjertet. Stenhjertet tager jeg ud af jeres indre og giver jer et kødhjerte. Det er meget provokerende, selvom vi godt kan ane, hvad det er, der menes. Og selvom vores hjerte er af kød, så ved vi også, at det nogle gange kan blive hårdt. Og hvis et menneske er særligt ondt eller ikke kan vise medfølelse med andre, så siger man, at han eller hun har et hjerte af sten. I kære unge har både et kødhjerte i fysisk forstand, men jeres hjerte er heller ikke blevet et stenhjerte. I er endnu unge, modtagelige, ufordærvede. Så derfor er det, vi beder om i dag, ikke at I får et nyt hjerte i stedet for det, I har, men at det hjerte, I har, bliver ved med at være sådan, som det er. Åbent, modtageligt og medfølende. Et åbent hjerte er et hjerte, der er åbent over for Gud, som tillader Gud at tale til os, som gør, at vi bliver interesseret i det, han har at sige os. Og selvfølgelig betyder det også, at vores hjerte skal være medfølende over for andre mennesker, især dem, der har det hårdt, parat til at lytte til andre, åbne sig for andre og også danne fællesskab.
Læsningen fra Apostlenes Gerninger er nok den, som vi kender bedst til, når vi skal høre om Helligånden. Og jeg har sikkert også fået den præsenteret og gennemgået i løbet af undervisningen. Og der er også en hel del ting, som er aktuelle for os. Det gælder for alt det, der sker i Bibelen, ikke mindst i det Nye Testamente, det som Jesus har gjort for os, at det ikke kun er beskrivelse af historiske begivenheder, noget, der foregik for lang tid siden, men noget, hvor vi har lov til at føle, opleve, at vi er med, at vi et øjeblik er til stede. Det gælder først og fremmest, når vi fejrer den hellige messe, fejrer Eukaristien, så er det ikke kun et minde om det, der foregik, da Jesus gjorde det samme i nadversalen. Nej, fordi Eukaristien er kirkens hovedgudstjeneste og samlingspunkt, så har vi lov til at forestille os, opleve, at vi også er i nadversalen. At når vi fejrer messe, så er det nadversal for os. Når vi fejrer messe, så er det Golgata korsfæstelse for os. Og når vi fejrer Eukaristi, så er det opstandelse for os. Altså lige så virkelig og med nogle andre omstændigheder, som det var for de disciple og andre, der var til stede dengang. Så har vi også lov til at have det med Helligåndens komme. Vi har også lov til at forestille os, at vi er samlet i forventning om Helligånden, samlet i nadversalen. Det er jo et samme sted, hvor nadveren blev indstiftet. Og nu her, hvor vi fejrer messe, der venter I, kære unge, i dag også Helligåndens komme til jer. Og som vi hører, så var Helligåndens komme ledsaget af nogle ydre tegn. Det vældige åndepust, der fyldte hele huset, og tunger, som af ild, der dalede ned og satte sig på hovedet over hver enkelt. Åndepustet udtrykker, at Helligånden giver frisk luft. Vi ved alle sammen, at vi har brug for at trække vejret. Vi kan have en flot krop, en sund krop, en adræt krop, men hvis vi ikke kan trække vejret, hvis luften er dårlig, ja, så bliver vi svage, så bliver vi matte. Sådan er det i fysisk forstand, men sådan kan det også være i åndelig betydning. Vi kan leve i en sammenhæng, hvad enten det er en familie eller vores menighed, hvor de ydre ting er i orden, hvor vi ikke mangler noget materielt, hvor vi har taget overhovedet mad på bordet, og i kirken, hvor vi har et sted at samles, gudstjenesten fungerer, der sker, hvad der skal ske i kirken. Og alligevel, så kan vi føle, der mangler noget. Fordi det kan blive vane, det kan blive opfattet som en selvfølge, det kan blive udtrykt bare for en tradition og for noget ydre, for en form for tryghed, men hvor vi alligevel ikke mærker, at Gud taler til os. Så derfor har kirken også altid brug for frisk luft. Kirken er mange steder stadigvæk, og ikke mindst var i fortiden, mægtig, magtfuld, rig, indflydelsesrig. Og det var på mange måder i orden, selvom vi også godt kunne føre kirken bort fra sin enlige mission. Så derfor er det vigtigt, at også kirken, at hele huset, altså hele kirkens hus, bliver opfyldt af Helligånden. Sådan så alt det, vi gør udadtil, vores strukturer, vores gudstjeneste, vores fællesskaber, bliver opfyldt af ånden, at det hele kommer til at give mening. Så derfor skal I også, kære unge, når I nu modtager Helligånden, opleve det som et frisk åndepust. Der får jeg til at se en mening med det, I allerede gør, for det er jo ikke første gang, jeg er i kirke, I har kommet et stykke tid, men at det fra nu af kommer til at betyde endnu mere for jer, fordi ånden har blæst nyt liv i jer. Ildtungerne, som satte sig over hver enkelt af de tilstedeværende, udtrykker varme og lys. I har hørt mange ting i undervisningen, der er sikkert fortsat en hel del, som I måske ikke rigtig forstår, som det kan være svært at begribe, se sammenhængen i, både det, der står i Bibelen og det, der står i katekismen. Så
Og derfor har vi brug for oplysning. Vi har brug for indsigt. Vi har brug for en, der hjælper os med at se meningen med det. Det har vi kateketer til, det gør præsterne. Men alligevel er det Gud, der skal foretage et afgørende indgreb, sådan så at vi forstår, hvad der bliver sagt, hvad der menes med det, der står skrevet i Bibel og katekismus, og hvad der er meningen med det, vi gør som kristne. Så Helligånden skal altså lære jer at se meningen med det, som I tror på og gør i kirken. Hvad varmen angår, så udtrykker ildtungerne, at vi skal være begejstrede. Alene ordet begejstring kommer jo af det tyske ord for ånden, geist. Så at være begejstret betyder at brænde for noget. At være fyr og flamme. Og det skal vi også være med vores tro. Vores tro skal ikke bare være noget, vi tager frem en gang imellem. Måske hver søndag, eller nogle gange endnu sjældnere. Eller når vi føler, der er særlig brug for den. Troen skal omgive hele vores liv, være med os hver eneste dag i alt det, vi foretager os. Det betyder ikke, at vi ikke må tænke på andre ting, og der ikke er andre ting, vi skal tage hensyn til. Men det drejer sig om at træffe afgørelser, at træffe beslutninger, at træffe valg, at søge efter sandheden, hvad der er det rigtige. Så er det vores tro, vi skal gå ud fra. Så derfor skal den være en del af vores liv hele tiden, sådan at vi hele tiden kan falde tilbage på den og komme til at tænke på den. Og ikke mindst, når vi har det svært, hvad enten det skyldes personlige anfægtelser, tvivl, eller at det er ting, der kommer udefra, som gør livet svært for os, så skal vi også vide, at hvis vi tror fuldt og fast på noget, så kan vi også klare en hel del. Det ved alle mennesker, der brænder af kærlighed til et andet menneske. Hvis man elsker et andet menneske, så er man parat til at gøre alt muligt for den pågældende. Også selvom det koster dyrt og er besværligt. Og I ved også fra jer selv, når I har jeres fritidsinteresser, at så sætter I også gerne ting til side, fordi det er noget, I gerne vil. Sådan skal det også være med vores tro. Der skal vi også være parat til at sætte ting til side. Men først og fremmest vide, at hvis vi vil troen, så giver Gud os også hjælpen, både lyset og varmen, så vi får og bevarer begejstringen. Endelig, evangeliet er en, skal vi sige, en slags forudgribelse af det, der skete pinsedag. Det foregår ved begyndelsen af det, vi kalder Jesu offentlige liv. Og Jesu dåb i Jordan, kan vi godt synes, er en underlig hændelse, fordi hvad skulle Jesus døbes for? Dåben i Jordan var for syndige mennesker, for mennesker, der skulle omvende sig. Når Jesus alligevel lod sig døbe, så var det for at vise, at han vil være tæt på os. Selvom han ikke selv havde begået synder, så ville han gerne være tæt på de mennesker, som er svage, som ikke altid har det let. For at vise, at vi skal ikke være bange for omvendelse. Vi skal ikke være bange for at gøre jer små, fordi så kan Gud gøre store ting værre. Derfor er det også, at Jesu dåb i Jordan er hans præsentation for offentligheden. Det er hans egen far, der med stemmen ovenfra siger, at du er min søn, den elskelige, dig har jeg velbehag. Og Helligånden som udtryk for sendelse, for at Jesus ikke kommer bare som et almindeligt menneske, men som Guds søn, daler ned over ham. I andre beretninger om Jesu dåb hos de andre evangelister, der rettes Guds fars stemme til de omkringstående, og der bliver tilføjet, hør ham, altså tilskuerne til Jesu dåb i Jordan, for at vide, ham skal I lytte til. Akkurat som vi har lov til at se jer være til stede i nadversalen ved Eukaristiens indstiftelse og Helligåndens komme, så har I også lov, kære firmander, til at se jer til stede ved dåben i Jordan. Selvom Jesus er unik, så har vi alle sammen del i hans mission.
så vi optræder som kristne altid på Jesu vegne. Så derfor har I også, kære forvandre, lov til at høre Gud Fars ord rettet til jer. I er mine sønner, I er mine døtre, i hvem jeg har velbehag, som jeg holder af. Og når vi tager tilføjelsen fra de andre evangelister med, hør ham, så bliver I også nogen, som det bliver værd at lytte til. Selvom I forekommer jer små og anonyme som kristne, så er I ikke hvem som helst. I er nogen. I har en mission, I har en sendelse, I har en opgave. Så hvis I lever jeres tro rigtigt og autentisk, så er I også værd at høre på. Værd at interessere sig for. Fordi I har et budskab at komme med, vidnesbyrd aflægge, noget som kan inspirere andre. Så alt det håber jeg, at Helligånden må hjælpe jer med til at forstå og opleve. Sådan så at I virkelig føler jer som Jesu disciple i vor tid, nogen der handler på Jesu vegne. Og gør det ikke af arrogance, eller fordi I skal føle jer som noget særligt i forhold til andre mennesker, men fordi at I har fået et tegn på Guds kærlighed. Og Guds kærlighed er altid noget, der skal gøre os ydmyge og beskeden, men samtidig også tillidsfuld. Så når nu Helligånden i dag kommer over jer, så gå tillidsfuldt ud i verden, i jeres omgivelser. Lev jeres liv som kristne, også selvom det kan være nok så beskeden, i forvisningen om, at jeres liv som kristne aldrig er forgæves, hverken for jer selv eller for jeres omgivelser. Amen. Så vil vi gå over til at præsentere jer firmanter for biskoppen. Og I kommer frem og giver et pænt lille buk til biskoppen, når I nu bliver præsenteret for ham og går tilbage på jeres pladser, hvorefter selve firmelsen vil finde sted. Maria. Helena Kofod Petersen. Christina Kelsen. Agidiana Reja. Alenso Reja. Og Clarine Nibigir. Og Kevin Goselink. Matheus Michaluk. Og Kaja Sylka. Og Francise Comas. Carla Dudak. Og Albertus Prins. Og så går vi over til selve trosbekendelsen. Og så vil vi rejse os. Og du går frem til biskoppen. Og så husker I firmanter. En gang ja, jeg forsager, og fire gange ja, jeg tror, og så teksten, I har lært udenad.
Sig det rigtig højt. Ja. For nu skal I bekræfte jeres dåbspagt, før I modtager Helligånden. Det vil sige bekræfte med egne ord og eget tilsagn, hvad jeres forældre og fader udtrykte på jeres vegne, dengang I blev døbt. Så derfor spørger jeg jer, forsager I djævlen alle hans gerninger og alt hans væsen? Ja. Tror på Gud Fader, den almægtige himlens og jordens skaber? Ja. Tror I på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er født af Jomfru Maria, som er lidt døden og blevet begravet, som opstod fra de døde, sidder ved Faderens højre? Ja. Tror I på Helligånden, Herren og levende gøren, som i dag ved firmelsens sakramente på en særlig måde gives til jer, ligesom til apostlene på pinsedagen? Tror I på den hellige katolske kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv? Dette er kirkens tro. Kære menighed, lad os bede for vores firmander, som fik barnekår hos Gud, da de i dåben blev gensøgt til det evige liv. At Gud far den almægtige, noget må udgive Helligånden over dem, for at Helligånden må styrke dem med sine rige gaver, og ved sin salvelse ligedanne dem med Kristus, Guds søn. Almægtige Gud, vor Herres Jesu Kristi Far, du har genfødt disse dine tjenere af vand og Helligånd og befriet dem fra synden. Vi beder dig, send Helligånden, talsmanden til dem. Giv dem visdoms- og forstandsånd, kundskabs- og fromhedsånd og opfyld dem med Guds frygtsånd. Ved Kristus, vor Herre. Amen. Når jeg nævner firmantens navn, så kommer gudforældrene op og stiller sig bagved. Og den første, vi kalder frem og tager lyset, og den første, vi kalder frem i dag, det er dig, Helena. Helena, vær besejlet med Helligånden, Guds gave. Fred være med dig. Og så er det Christina Kelsen. Christina, vi er besejlet med Helligånden. Fred være med dig. Og så er det Alenso og Raja. Alenso, vi er besejlet med Helligånden, Gud. Fred være med dig.
Og så er det Diana, Raja. Angeliana, vær besejlet med Guds gave. Fred være med dig. Og Clary, Nibigira. Helligånd, Guds gave. Fred være med dig. Og så er det Kevin Guseling. Sejle med Helligånden, Guds gave. Fred være med dig. Og Matthæus Mihaling. Matthæus, vær besejlet med Helligånden, Guds gave. Fred være med dig. Og Kaja Sylka. Vær besejlet med Helligånden, Guds gave. Amen. Med dig. Og Franciszek Gomez. Franciszek, vær besejlet med Helligånden, Guds gave. Fred. Og Carla Buda. Sejlet med Helligånden, Guds gave. Fred være med dig. Og så er det Albertus Prins. Albertus, vær besejlet med Helligånden, Guds gave. Fred være med dig.
så må dem af jer, der skal bede forbønderne, gerne komme herop. Kære menighed, deres bøn falder Gud Far den almægtige om at måtte være et i vores bøn, ligesom vi er et i den tro, det håber den kærlighed, der udgår fra hans hellige ånd. Herre, vi bærer for din kirke og for bærer Frans, for biskop Czesław Kozon, at du vil styrke dem i din hyrdetjeneste, du har kaldt dem til. Derom beder vi. Herre, hør vores bøn. Herre, vi beder for os, som i dag bliver firmet og salvet ved Helligånden, at du vil hjælpe os til at blive stærke i troen og at forblive trofast over for dig og din kirke. Derom beder vi. Herre, hør vores bøn. Herre, vi beder for Sankt Nikolaj menighed, at din velsignelse må være over os alle, og at vores vidnesbrød om dig må være ægte, og at vi må stå af vores katolske tro over for alle, vi møder på vores vej. Derom beder vi. Herre, hør vores bøn. Herre, vi beder for vores forældre, søskende og fædre, for pastor Benny, Maria, Jolanta, som har undervist os, og for alle kateketerne i vores menighed, at du vil give dem visdom og styrke det forsat, at give troen veler til de mange børn og unge i vores menighed. Derom beder vi. Herre, hør vores. Herre, vi beder for Sankt Nikolaj menighed og de mange forskellige nationaliteter, vi er her i menigheden og i vores land, at du vil hjælpe os til at leve indbyrdes i kærlighed og respekt. Derom beder vi. Herre, hør vores bøn. Herre, vi beder for alle dem, der er blevet syge af corona, at du vil helbrede dem, for dem, der plejer det syge, og alle dem, der er blevet ensomme og lider på grund af coronaen. Derom beder vi. Herre, hør vores bøn. Derom beder vi. Herre, vi beder for vores afdøde, at du vil modtage dem alle i dine boliger. Derom beder vi. Herre, hør vores bøn. Almægtige Gud, himmelske Far, det er din vilje, at Helligånden være apostlene og deres efterfølgere meddeles alle troende. Hør noget, hvor bønder fuldende også i dag, hvad i de troendes hjerter, det som du bevirkede, da evangeliet blev forkyndt i kirkens første tider. Det bærer vi dig om ved Kristus, vor Herre. Under offertoriet, så kommer der et nummer på, hvad hedder det, mobile nummer på, ude på livestream 48 48 14, som man kan bidrage med her til kirken. Og kollekten foregår i dag på den måde, at vi lægger vores kollektbidrag nede bagved, når vi går ud af kirken, eller som sagt, at vi indbetaler på 48 48 14. Tak skal I have.
Domine Deus universi, qui et dolorita, laucepimus vinum, quattimo aferimus fructum vitis in opere suana. Iniquitato mio, e da peccato mio, lad os forenes i bøn, at vor offergave må blive Gud til behag. Herre, modtag noget dine tjeners bønder, og giv at vi er større og fuldkommende, må lige dannes med din søn. Lad os altid vokse op til hans vidnesbyrd hvert fordel i dette måltid, og i hukomme den forløsning, hvormed han selv fortjente, at vi modtog din ånd. Ved Kristus, vor Herre. Amen. Herren være med jer. Opløft jeres hjerte. Vort hjerte er hos Herren. Lad os takke Herren, vor Gud. Det er værdigt og ret. Sandelig, det er værdigt og ret rigtigt og til vor frelse, at vi altid og alt takker dig, Herre, hellige Fader, almægtige og evige Gud, med Kristus, vor Herre. Han steg op over alle himle og satte sig ved din højre hånd. Derfra har han som lovet sendt Helligånden over dem, som du skænker barnekorn. Derfor lovsynger vi dig med hengivenhed nu og i al evighed, sammen med alle englenes herskare, i det vi forkynder og uden ophør synger. Herre, du er i sandhed hellig, og dermed ret er, at alle dine skabninger priser dig. Hvor ved din søn, vor Herre Jesus Kristus, og ved Helligåndens kraft giver du liv og hellighed til alle ting. Aldrig hører du op med at samle dig et folk, som fra solens opgang til dens nedgang kan frembære det rene offer dit navn til ære. Så beder vi dig ydmygt, Herre, at du ved din ånd vil hellige disse gaver, som vi frembærer for dig. Gør dem til din søns, vor Herres, Jesu Kristi lægeme og blod, han som bød os fejre dette mysterium. For i den nat, da han blev forrådt, tog han brødet, fremsagde takkebønnen og udtalte velsignelsen, brød det, rakte det til sine disciple og sagde, tag det og spis alle deraf. Dette er mit legeme, som hengives for jer.
Ligeså tog han efter måltid kalken, fremsagde takkebønnen og udtalte velsignelsen, rakte kalken til sine disciple og sagde, tag den og drik alle dage, det der er kalken med mit blod, den nye og evige pagtsblod, som udgydes for jer og for alle til syndernes forladelse. Dette skal I gøre til min ihukommelse. Troens mysterium. Derfor fejrer vi, Fader, mindet om din søns frelsebringende lidelse, hans underfulde opstandelse og himmelfart, og mens vi forventer hans genkomst, bringer vi dig med tak dette levende og hellige offer. Vi beder dig, tag noget imod din kirkes gave, og se den det offer, som du tog imod til forsoning. Lad os, som skal mættes med din søns læme og blod, opfyldes af hans hellige ånd, og blive ét læme og én ånd i Kristus. Lad os for evigt tilhøre dig ved din søn. Giv os arvelod med dine udvalgte, den hellige Guds moder, Jomfru Maria, dine hellige apostle og martyrer, den hellige Josef, den hellige Nikolaj og alle dine hellige. Ved deres forbøn håber vi tillidsfuldt på din hjælp. Herre, lad dette forsoningsoffer blive til fred og frelse for verden. Våg over din kirke på dens pilgrimsgang på jorden. Styrk den i tro og kærlighed, i fællesskab med din tjener og pave Frans og vor biskop Czesław. Alle biskopper, alle præster og diakoner, det er hele dit ejendomsfolk. Vis dig noget mod den menighed, du her har samlet om dig. Kærlige far, vi beder dig for en af dine børn, som er spredt over hele jorden. Vi beder dig for vores afdøde søstre og brødre, for alle, som er gået bort, herfra i din fred. Før dem noget ind i dit rige, hvor så vi håber en gang sammen med dem, evigt at frydes over din herlighed, ved Kristus, vor Herre, ved hvem du skænker verden, alle dine gode gaver. Med ham og med ham og i ham, tilkommer dig, Gud Fader, den almægtige, i Helligåndens enhed, al herlighed og ære, fra evighed til evighed. Amen. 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 Synger vi, Fader. Lad os bede så. Lad os bede, som vor Herre Jesus Kristus har lært os. Fader vor, du som er i himlen, helliget vorte dit navn, komme dit rige, ske din vilje som i himlen, så og på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som om vi forlader vores skyldnere, og led os ikke i fristelse, men frels os fra det onde. Ja, frels os, beder vi dig, Herre, fra alt, hvad der er ondt, og giv os fred i vore dage. Fri os ved din miskundhed fra synd, og gør os trygge i alle trængsler, i forventning om det salige håb,
og vor frelsers Jesu Kristi komme. Herre Jesus Kristus, du har sagt til dine apostler, fred efterlader jeg jer, min fred giver jeg jer. Se ikke på vores synder, men på din kirkes tro, og før den efter din vilje til fuldkommen enhed og fred, du som lever og råder fra evighed til evighed. Amen. Herrens fred være altid med jer. Og med din ånd. Vis hinanden et tegn på Kristi fred. Se det Guds lam, som borttager verdens synd. Salig er de, som er indbudt til lammets bord. Herre, jeg er ikke værdig til, at du går ind under mit tag, men sig kun et ord, så bliver min sjæl helbredt. Kom, Jesus, sammen, Kristi, nu står jeg med hende videre. Komme op og modtage som de første den hellige kommunion af biskoppen selv.
Lad os bede. Herre, send alle dage din velsignelse til dem, der er salvet med Helligånden og næret ved din søns sakramente. Lad dem overvinde alle trængsler, så at de må glæde din kirke med et helligt liv, og fremme dens vækst i verden ved at gøre kærlighedens gerninger. Ved Kristus, vor Herre. Amen. Så har vi gaveoverrækkelsen. I må gerne sidde ned et øjeblik. Og så skal I have jeres beviser. Og den første, der skal have et bevis i dag, og det være sig firmaets bevis, for det står der så på dem alle sammen til mening om de firmaets til Sankt Nikolaj Kirke den 17. oktober 2020. Navn Helena Kofod Petersen, det må være dig. Og så er det underskrevet af mig og af biskop Kjæstav. Tillykke med dagen, Helena. Og så har vi Christina. Tillykke med dagen, Christina.
Og så er det nok Avenzo, eller ja, det er Avenzo ejer. Og så stort tillykke til dig. Og så er der Akigiana. Stort tillykke, Akigiana. Og så har vi Clary. Stort tillykke til dig, Clary. Og så har vi Kevin. Og tillykke til Mateus, vil jeg også sige, der kommer der. Og så har vi Kaja. Du kom så langt vej fra. Så trofast. Ja, du kan jo lige godt gøre. Så lykke med dagen. Ja. Og Franciska. Og så også stort tillykke til dig, min ven. Ja, så har vi Carla. Og Lina. Der er mor og stolte. Både af dig, men også af vores nye klokketårn. For det er stolt og hårde, så er jeg manden for det. Godt, vi har en lykke til det, og så lykke til mange andre ting. Godt, Carla. Et lykke med dagen. Albertus. Nede på Ribe. Så er der ikke flere. Der kommer 11 mere kl. 13, hvor vi har firmaet på ny. Men jeg vil også lige bare en ganske kort til jer, formanderen, sige jer tak, fordi I holdt ud. Og I har alle sammen været til skriftemål hos mig her foran fra firmaet, hvilket jeg har været glad for at tale med jer. Og også kunne give et godt ord med på vejen, men I havde forberedt nogle rigtig gode skriftemål. Så det synes jeg også var flot, og det skal I have tak for. Og så vil jeg også benytte lejligheden til at sige tak nu her til Maria, for det store arbejde, du igen har gjort i år, Maria. Og tak til Bjarke, som også har hjulpet til i dag. Maria Blomster, Maria er her ikke. Hun sidder måske og kigger med på livestream. Men også tak til Maria for de flotte blomster, som hun har medvirket til i kirken endnu en gang, og Sten og Hanka ved Årlet og i gode, trofaste ministranter. Det er jo sådan, kære forældre, at vi har ikke nogen reception her bagefter på grund af omstændighederne, men vores biskop vil stå herude og give jer et lille nik med på vejen. Og det kan, hvis I beder ham om det, vil han sikkert også gerne give jer en personlig velsignelse, ikke med hans forlægelse, men I kan bare gå kodet, og så giver han jer en velsignelse herude i hålen efterfølgende. Vi kommer ind lige om lidt i procession, hvor vi så kommer ind og får nogle fælles billeder med biskoppen og et fælles billede med de nye firmanter. Og så kan I derefter stille bevæge jer ud af kirken, og så husker vi afstanden. Og hvis nogen af jer vil stå og småsnakke lidt, så gå ud i haven. Det er godt vejr i dag. Maria, du kommer meget som rettet op her. Og her, vil du sige noget nu? Ja. Ja. Det er fordi, du fik ikke sagt det helt rigtigt. Så her, når vi er færdige, og vi er faktisk ikke helt færdige nu, der er en ting til, vi skal huske.
Ja, det er godt. Men når vi er færdige her, og firmanderne går i procession ud af kirken, så bliver de ledt igennem sakristiet, og så går de tilbage og sætter sig hos jer. Det vil sige, at I skal blive siddende på jeres pladser inde i kirken, så vi ikke alle sammen lige kommer ud af kirken på en gang, og så vil Hardy forsøge at arrangere det, der nu skal tages af fotografier her bagefter. Så hvis I bliver siddende på jeres pladser, så kommer firmanderne ind til jer igen, og så tager Hardy lidt over. Tak. Og tak til Hardy også. Og I kan tage hæftet med hjem, og der kan I se billederne på Hardys hjemmeside her umiddelbart efter. Og der bliver også lavet et antal CD'er, som I kan komme og hente i kirken i løbet af ugen. Så må Carla gerne komme frem til biskoppen. Hvad er det, du kommer med? Det er da spændende, hva'? En lille gave. Er der kort, Maja? Nej. Det er en lille. Tak. Tak. Er det? Kære biskop Czeslaw, olivengrenen er et symbol på lykke og fred. Fredsstuen med en olivengren i Næbø viser, at syndfloden snart er til ende. En fredshilsen og tak fra Sankt Nikolaj menighed i mandagene og os alle her i Esbjerg. Og værsgo, den er måske ikke så nem at fragte, men du finder nok andet på en eller anden måde. Værsgo, tak. Tak skal du have. Tak. Er der mere, der skal siges nu? Ah, ja, jeg siger nej. Jo, jo. Ja. Tak for gaven fra jer, firmander, og fra menigheden. Tak for lykønskningerne i anledning af mit 25-års jubilæum. Men det er det også mig, der skal sige tillykke til jer, kære nyfirmaet. Modtagelsen af Helligånden i firmelsens sakramente. Pastor Benis takkede jeg, fordi jeg havde holdt ud. Men det er jo ikke forbi med dagen i dag. Så I skal faktisk vise udholdenhed resten af livet, og det skulle I også være godt rustet til efter dagen i dag. Så hold ud. Selvom det nogle gange kan være svært og udfordrende, så ved, at I har fået en gave, som både vil give mening med jeres liv, og også vil hjælpe jer i de situationer, som kan være vanskelige at håndtere. Også tillykke til jer, kære forældre og fader. Og jeg skal også sige tak til alle de personer, som Pastor Benny nævnte her fra meningen, som har været med til at forberede og festliggøre dagen i dag. Og så tak til en, du ikke kunne nævne, nemlig dig selv, Pastor Benny. Tak for din mangeårige indsats her i Esbjerg, for din iver og begejstring, som jeg også tror vil smitte mange til at engagere sig i livet for Kristus. Og måske også til at blive præst eller ordensperson. Så jeg håber også, kære nyfirmaet, at I vil bruge Helligåndens gave til at træffe de rigtige valg i livet. De fleste er ved sikkert stifte familie, og det er vigtigt, at vi får gode familier, som danner miljø for videregivelse af tro og fællesskab med kirken, men kirken har også brug for præster og søstre, så hvis nogen af jer skulle gå med de tanker, eller få et prik på skulderen fra Gud en gang, så sig ikke nej, men overvej det. Som sagt, det er noget Gud, der Gud bestemmer, og I skal give jeres hjerte, så det er ikke noget, vi kan manipulere med eller tvinge nogen til, selvom man som biskop gerne ville fremtrylle så mange præster og søstre som muligt, så er det jo ikke noget, selv en biskop kan, så men noget, som vor Herre bestemmer, men i samarbejde med de mennesker, han henvender sig til. Og i hvert fald skal vi alle sammen bede om, at der må komme mange nye præster og søstre, så bede kan vi i hvert fald alle sammen. Så rigtig stor tak, og ønsker jeg også en god fest. Måske bliver der nogle begrænsninger på den også, men I kan godt være flere, end vi kan være her i kirken, så jeg håber, at I alle sammen får en god fest, og at de øjeblikkelige
restriktioner og vanskeligheder snart må ophøre. Der må komme en due med noget i næbe, som fortæller, at nu er trængslerne forbi, så vi igen kan ånde lette op, men også, når vi kan det, så lad os minde om, at der er ting, vi mennesker ikke har kontrol over, hvor vi virkelig må forekomme os små og afhængige af Gud, som er den eneste, som kan afvende de under, der omgiver eller truer os. Men rigtig glædelig fest, og stor tak til alle, der har været med til dagen i dag. Og lad os til alt dette modtage Guds velsignelse. Herren være med jer. Og med din hånd. Herrens navn være velsignet. Nu og i al evighed. Vor hjælp er i Herrens navn. Han som har skabt himlen og jorden. Den almægtige Gud, Faderen og Sønnen og Helligånden velsigne jer. Amen. Gå ud med Kristi fred. Guds tak og lov. Bare lidt, du bare står lidt op.